Hej derude. Ja, jeg er blevet spurgt af flere, om ikke at jeg vil vise, hvordan at jeg har pillet ved mit Greylag-kammerkald. Det er jo kommet mange for øre, at jeg ikke kan finde ud af at bruge et standard Greylag-kammerkald, og derfor har pillet ved mit, for at få det til at fungere. Og det var der jo rigtig mange af jer, som ligger og kæmper en brav kamp med at få et standard Greylag-kammerkald til at virke. Der er flere af jer i hvert fald, der har rettet henvendelse til mig, om ikke at jeg gad at prøve at vise, hvordan og hvorledes at jeg har gjort med mit kald, for at det måske kunne lette jeres byrde med hensyn til Greylag-kammerkaldet. Problemet lidt omkring det her med Greylag-kammerkaldet, og jeg vil gerne lige være helt ærlig og fortælle jer lige ganske kort, fordi det er ikke bare lige at pille ved kaldet nemlig. Ja, det er det så, men det er det så ikke alligevel. Ganske kort, så har Erik, producenten af kaldet her, og vi har jo været rigtig gode venner. Jeg skylder jo Erik, hvad skal man sige, jeg ved ikke om jeg skylder Erik noget, det gør jeg jo ikke, for jeg har jo købt hans produkt, kan man sige, og vi har sparet en masse med hinanden omkring det, jeg skulle starte op på stranden med hensyn til strandjagt, men det er jo Eriks fortjeneste, hvad skal man sige, at jeg har haft så god jagt, som jeg har haft i forbindelse med min gåsejagt. Havde Erik ikke produceret det kald her, havde jeg ikke mødt ham på Køge Følge skydebane for flere år siden, så havde jeg jo ikke haft den fantastiske gåsejagt, som jeg har nu. Det tror jeg ikke i hvert fald. Erik og jeg, vi har så en lille twist, hvor vi aldrig nogensinde rigtig har været blevet enige om. Den går ganske enkelt på, at Erik han bryder sig ikke om, at jeg viser, hvordan at jeg har pillet ved mit kald, fordi at han siger, det skaber mere arbejde for ham. Så når du fucker dit kald op, fordi du prøver at sidde og pille og rode og rave ved det, så er det så at sige Erik, der skal rave kastanjerne ud af ilden. Og det skaber mere arbejde for ham, og derfor så vil han ikke have, at jeg viste det her. Erik og jeg, vi snakker ikke sammen mere, og man har et standpunkt til, man tager et nyt. Og min, hvad skal man sige, indgangsvinkel til alt det her har altid været, at jeg synes, det virker helt tosset, og det brugte jeg også som argumentation dengang, det Erik og jeg vi snakkede om det, at jeg sagde, at jamen kan du ikke se, at Paul fra Holbæk har et Greylag-kammerkald liggende hjemme i sin skuffe, og Paul fra Holbæk kan simpelthen ikke få det her kald til at virke. Og han har prøvet alt, hvad der står i hans magt, for at få det her kald her til at fungere, og han har konsulteret dig over telefonen så og så mange gange, og det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Han prøver alt muligt mærkeligt, back pressure, front pressure og alle mulige former for pressure, og han kan simpelthen ikke få det til at virke der. Så nu har Paul, han har lagt sit kald i skuffen. Er det ikke bedre så, hvad skal man sige, om jeg så giver ham muligheden for, at han måske kan få det til at virke? Det kan jo være, at Paul han har den samme brist, som jeg åbenbart har, siden jeg ikke kan finde ud af at bruge et standard Greylag-kammerkald. Så hvis nu, at jeg kan vise ham, hvordan jeg har gjort, er det så ikke muligheder i, så kunne det være, at Paul fik kaldet op af skuffen, og så fik fortalt nogle flere om, hvor fantastisk kaldet det kan være. Det var Erik, det var han ikke enig i. Så deraf, så har jeg sådan set ikke aldrig rigtig vist sådan. Der var en gang, jeg lavede op på Strand Harvard et ganske kort billede, som jeg så fjernede igen. Og det er sådan set det. Det laver vi om på nu. Fordi nu skal jeg vise jer, hvordan at jeg har gjort med mit kald. Og vi gør det på den måde, at hvad skal man sige, det her det er et kald. Det var et standardkald, men jeg har så også pillet ved det jo, for at jeg skal kunne bruge det, hvis det er, jeg skal på fjorden. Men jeg forklarer jer risiciene, der er ved at pille ved kaldet, og alle de der finurligheder der. Og hvis du snakker med Erik, så vil han også sige til dig, at jamen det her kald, hvis du begynder at pille ved det, sådan som Henrik kan gøre, så kan du ikke få de samme høje frekvenser ud af dit kald ved det, at jeg har løsnet min reed, hvad skal man sige, sådan så at den ikke trykker lige så hårdt, så jeg har større vibrationer i mit toneblad, og det gør, at jeg kan bedre raspe. Jeg kan give nogle andre raspende lyde, jeg kan få nogle andre overgange, som jeg overhovedet ikke tilnærmelsesvis kunne med et standardkald. Der var dømt nytår hele vejen igennem, som mange af jer andre sikkert også slås med, og derfor så var jeg jo simpelthen bare evig lykkelig, da det lykkedes for mig at få styr på det her. Men Erik han siger, at du mister måske 10% af dit høje register, når du piller ved det her. Men jeg er jo lidt af den holdning, at hvis du alligevel mangler 100% ved det dit kald, det ligger hjemme i skuffen, så kan du nok godt leve med de 90%.
Og hvis folk har fulgt bare en lille smule med, hvad skal man sige, med den jagt, jeg har dyrket, kan man sige, at jeg har jo ikke lidt så frygtelig meget under de sidste 10%. Jeg har manglet i det øvre register med den antal gæs, jeg har fået på tasken. Så jeg tror, I andre, I kan nok også godt leve med det. Om ikke andet, så har du valget nu i hvert fald, for jeg har forklaret dig, hvad risiciene de er ved at pille ved kaldet. Ganske kort, så består kaldet jo af nogle enkelte dele her. Det består af en øvre del, et mundstykke, som du blæser i, og en nedre del, hvor der sidder et par klemmer med et toneblad i. Og det var sådan tidligere, at hvad skal man sige, at der kunne jeg sige på mit skydelærred, at du skulle trække den så og så langt ud. Cirka, ja, ungefær skulle den længste af dem, den skulle sidde omkring de her 29,5 mm. Ikke? Men så har jeg været til et strandjægermøde oppe i Roskilde Strandjagtsforening. Og der kommer en gut hen til mig og spørger, om jeg gider at pille ved hans kald. Og så siger jeg ja, selvfølgelig vil jeg da gerne lige hjælpe dig med at pille ved dit kald. Og jeg tager hans kald frem, og så river jeg fløjten ud af kaldet. Og så sidder jeg og kigger på den, og så holder den op mod min. For jeg plejer, du ved, rigtig hurtigt, lige når jeg står med kaldet der. Skal jeg lige pakke den ud. Så plejer jeg lynhurtigt at kan se, når jeg holder kalden op ved siden af hinanden. Stikker de lige højt op, og hvordan ser det ud og alt det der? Hold da op, ja det gør de. Nå, okay. Fair and square. Og det kunne jeg så ikke forstå, for jeg kunne ikke rigtig bruge det. Det viser sig så, at efter, hvad skal man sige, at Erik og jeg, vi så ikke har noget med hinanden at gøre mere, der har man fundet ud af at sætte noget tape på hvad nu det hedder, på selve fløjten her. Den tape, den giver så en større, hvad skal man sige, fylde, så det er jo klart, hvis du skal have det samme tryk på, som man har haft tidligere, så bliver man nødt til at rykke hele fløjten op. Og deraf, så, hvad skal man sige, så kunne jeg ikke få det til at fungere, og så pillede jeg tapen af. Så hvis der er andre af jer, der sidder herude med, hvad skal man sige, og sidder og skal pille herude og rage og hvad ellers har lyst til, så sidder der altså noget tape her. Og for at få det til at passe med de mål, som jeg giver jer her, så bliver I nødt til at skal fjerne den tape. Sådan er det bare. Men I kan jo gøre det, at inden du tager dit kald og begynder at skille ad, hvis du har dit standard guerilla-kammerkald derhjemme, og med det for øje, at vi skal skabe mere arbejde for Erik Poulsen, så kan du gøre det, at du tager en hobbykniv, og så kører du simpelthen, hvad skal man sige, med hobbykniven lige herinde ved kanten, og ridser et mærke, hvor, hvad skal man sige, din standardindstilling, den er på dit guerilla-kammerkald. På den måde, så vil du altid, lige meget hvordan du vender og drejer det, vil du altid kunne komme tilbage til grundindstillingen. Hvis du sørger for at få ridset, sådan så du kan se hele vejen rundt, uden selvfølgelig at skære noget over eller noget. Du skal bare lige ridse, sådan så du kan se, hvor var det, jeg var henne, og det er der. Så ved du sådan set, hvad du har at arbejde ud for. Simpelthen. Så det er vi enige om. Du ridser lige, inden du begynder at pille, så ikke vi skaber unødig arbejde. Yes. På mit standardkald her, der kan du se, der sidder de her par rynker, og så, hvad skal man sige, mit det er sådan ved at være ret slidt efterhånden. Men den store del i kaldet, den skal trykkes ned, sådan så den sidder ungefær 29,5 mm ned i kaldet. Og den lille del her, den sidder 11,1 mm nede. Hvis du har det tryk, så får du en fantastisk, hvad skal man sige, et noget løsere blad end standardkaldet. Det giver nogle andre muligheder med hensyn til en lidt dybere raspen og i den stil der, hvor, hvad skal man sige, standardkaldet der går fuldstændig nyt over inden for mit udkommende. Jeg kan slet ikke styre det. Men jeg kan lige prøve at tro en gang. Som de tidligere instruktionsvideoer har fortalt, at vi bruger de høje toner, de her. Når det er, at vi har gæstene langt ude og skal have dem ind over. Og det jeg faktisk siger, det er, hvis jeg vender kaldet rundt, så siger jeg sådan. Hvis du lægger mærke til det, så er mit kindtøj, det bevæger sig overhovedet ikke. Jeg bruger udelukkende mine mavemuskler hernede, og så mit stemme til at lave, hvad skal man sige, de der og det skal du også gøre. Det er det samme, jeg gør. Der får du de raspende lyd. Og så lægger du bare mere tryk på.
Så lægger du, hvad skal man sige, du skal have mere tryk igennem kaldet. Det er det samme, jeg gør her. Og så, hvad skal man sige, tager jeg tonen, altså mit stemmebånd, med ind over i den sidste del, og jeg starter med den høje, og så kommer den der raspende bagefter. Så det er det samme, jeg gør her. Og så bare den dybe. Det er nøjagtigt det samme, du skal gøre. Så har det kald her også en lidt anden feature. Det er, at du kan bruge det til Canada-gåsekald. Der ved godt, der er rigtig mange, der sidder og back pressure og alverdens andre ting, og jeg skal bruge den her, og så med lillefingeren gå op over her og alt muligt mærkeligt. Jeg ved godt, der står og ligner en spasser, og det er jeg sikkert også. Men jeg synes, jeg kunne slet ikke forenes med det der, fordi som udgangspunkt hedder det sig, at man skal have gæstene så langt ind som overhovedet muligt, men det giver ikke plads til, at du kan sidde her og jonglere med et kald heroppe, og så lige pludselig, smider det, og så skal du have fat i halvautomaten og alt muligt, og så er gæstene, jamen så enten så ligger de jo helt ind foran dig, eller også så kan det være, at de slår af, og jeg vil gerne have den ene hånd fri, og ved det jeg er links, så passer det helt fantastisk med, at jeg kan have min venstre hånd liggende på halvautomaten, og så kan jeg koncentrere mig om at bruge kaldet herover, uden at det der farligt fine meget back pressure og sådan noget. Men du kan også bruge den til Canada-gåsekald. Det er ikke det allerbedste Canada-gåsekald, du overhovedet kan løbe ind i. Men ikke desto mindre, så virker det alligevel. Det er meget muligt, at måske x antal ud af 100 gæs, at dem vil du med et rigtigt Canada-gåsekald, hvor du bare kunne alle noter og tangenter, vil det godt være, at du kunne høste dem. Det skal jeg ikke kunne sige. Men jeg kan kun sige i hvert fald, at nu ligger min egen gæst nede på søen og skæver sig. Men jeg er i hvert fald fuldt ud tilfreds. Jeg tror, hvis du opnår det samme, som jeg har ude på fjorden, så tror jeg, at de fleste faktisk vil være ret tilfreds. Så jeg tror faktisk, det dækker vist sådan ret godt, sådan mere eller mindre, at det hele her. Men altså, jeg ved ikke rigtig, hvad mere jeg skal sige til det, andet end at jeg håber selvfølgelig, det lykkes for jer at få styr på jeres kald, fordi det er sindssygt vigtigt, det med de kald der. Det er en kæmpe nøgle til den helt fantastiske jagt, og jeg håber virkelig for jer, det lykkes for jer. Skulle I have nogle spørgsmål eller et eller andet, så er I selvfølgelig velkommen til at skrive til mig inde på Strand & Havjagt. Og så vil jeg selvfølgelig gerne hjælpe, ud fra det overskud, jeg nogle gange har. Det svinger sådan lidt, med hvad jeg kan præstere. Og det, sådan er det bare. Det kan ikke være anderledes. Jeg agerer ud for det overskud, jeg har. Men jeg håber, at du kan bruge videoen her til noget, og få lidt styr på jeres kald. Og jeg kan jo kun anbefale det her kald på det varmeste, men siger stadigvæk, og det vil jeg gerne understrege for dig også, jeg siger også, at det er jo individuelt, hvad vi kan få ud af det. Der er også nogle mennesker, de kan jo købe en trompet, og de lærer aldrig nogensinde at spille på den, lige meget hvad de gør. Og jeg tror måske, at det her, det kan være lidt det samme. Så selvom at jeg nu har stået og vist dig her, hvilke muligheder du har for at kan flytte rundt på dit kald, er der ikke nogen, der siger, at de virker anderledes for dig. Og selvom nogen står og siger til dig, det kunne også sagtens have været mig, når du står og siger, nu har jeg fået rimelig godt fat i det, og nu kan jeg kalde og sådan noget. Og så du prøver at kalde, og så jeg siger, at det lyder da vist ikke helt som en gås, det der var. Så lad være med at lade dig spise af med det. Tag dit kald med, og tag det ud på fjorden. Fordi der er i virkeligheden kun én, der kan vurdere, om du kan finde ud af at kalde som en gås eller ej. Og det er gåsen. Hvis gåsen mener, at det du gør, at det er tilstrækkeligt, jamen ved du hvad, så kigger den lige ind til dig, og så er der stor sandsynlighed for, at du får den med hjem, når det er, at du pakker sammen. Men så vidt muligt, undgå de høje toner, når det er, at du har dem under indflyvning. Og jeg ved godt, at der vil komme nogle videoer, og det vil der også komme fremover, hvor du vil høre, at jeg bruger høje toner, for eksempel. Sædgæs er glade for høje toner. Også under indflyvning er sædgæs glade for høje toner. Men det er også noget andet, for jeg mestrer mit kald sådan forholdsvis godt.
Og når du kommer til at gøre det samme, skal du ikke være lige så nervøs for at bruge en høj tone. Undtagen nok med grågæs. Medmindre det er en stor kæmpe flok, hvad skal man sige, du gerne vil have ind, så kan flokken, når den kommer trækkende, kan være så høj og så larmende, så de gæster, der flyver i flokken, kan ikke rigtig finde ud af, hvad skal vi ikke, og de snakker og skarper og alt muligt. Og der bliver man nødt til lige, du ved, at give den en ekstra understregning af, det her, det er altså rigtige fugle, der ligger herovre, søde venner, så vær lige sød og kom over til os en gang, og så sådan, så man kan tage et par stykker af dem. Og der kan man nogle gange blive nødt til at skal tvinge nogle høje toner ind imellem. Men det er også et farligt spil, hvis ikke man ved, hvad man laver og kan styre sit kald. Fordi så kan du få sendt en advarselnote i stedet for, og så er gæstene, så er de godt nok på vej væk. De er jo hyggeligt dygtige til det der med at advare hinanden. Og før du ser dig om, så er de væk. Men ja, det har været en lidt lang video den her. Jeg håber, at du får et udbytte af det, jeg står og laver her, så ikke jeg bare står ligesom sådan en tosse og glor ind i et kamera. Det føles godt nok lidt mærkeligt. Ja. Jeg tror ikke rigtigt, der er så meget mere at sige til det. Jeg synes det var vigtigt lige at få DKY-delen med, at de ikke synes, det er den bedste idé, at I piller i jeres kald. Og jeg synes, hvis du alligevel har opgivet kaldet, og det sådan set bare ligger hjemme i skuffen, når du ikke rigtig kan få det ud af det, du gerne vil, jamen altså, hvor intet våger, intet vinder, og det var jo det samme, hvad skal man sige, at jeg gjorde, da jeg startede med at få mit til at fungere her, og så har jeg jo så bare, hvad skal man sige, prøvet mig frem, også med Canada-gåsekaldet der, og det er rigtigt nok, der vil nok sidde nogen derude og sige, det lyder ikke helt 110% som en Canada-gås, men altså, har der en del paradebilleder, der kan dokumentere, at nogle Canada-gæs synes, det lyder som en Canada-gås. I hvert fald i tilstrækkelig grad, så de har lyst til at komme over og blive nedlagt af min halvautomat. Og det må jo i sig selv jo være godt nok, tænker jeg. Jamen, held og lykke med det, og god arbejdslyst. Der skal nok være en hel masse, der går hen og bliver godt træt af dig, når du får taget det her godt i brug og får trutte lidt, så familie og venner, de er ved at rive håret af sig selv, og de kære naboer, de er ved at overveje at flytte. Men altså, det er bare tørretræning, og forsøg sig frem, og forsøg med nogle grøntelyd, men brug dine mavemuskler, i stedet for det der med, det første, skal man sige, mange de gør, når de tager det kald her i munden, så begynder de lige med det samme. Og det kan du godt høre, det er jo ikke noget værd. Du står og bruger basunkinder, og det fungerer overhovedet ikke. Du bliver nødt til at skal ned og have fat i det mellemgulv, og så i de mavemuskler der. Og så bare... Så kører det. Ja. Ej, seriøst. Held og lykke med det, og god arbejdslyst.